I dag har jeg bondet med naturen på en ny og spændende måde, jeg aldrig har oplevet før. Men min kat har fanget, eller spist, slået et æren ihjel og lagt det inde i garagen. Og da jeg så det, blev jeg meget ked af det. Og så tænkte jeg på, at jeg var ikke blevet helt så ked af det forleden, da det var en rotte. Den synes jeg stadigvæk var meget spændende. Men ved jeg tænkte, at jeg har lyst til at så ære den. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har bevaret halen. Og det arbejde og sidde med det er at komme tæt på naturen på en ny måde, hvor jeg faktisk kan mærke en stor ære i at sidde med det her. Opvågning. Connection til naturen.